vi ses igen en anden gang. Og jeg håber, at vi ses igen en anden gang. Så går du i børnehaven. Skal du med i børnehaven? Når du vinker til vuggestuen, ikke? Jeg går lige efter den. Simon. Hej, Christoffer. Du skal gå ind. Godmorgen. Godmorgen. Du har flot trøje på igen i dag. Er det ny? Og sko, som kan lyse. Godmorgen. Godmorgen. Godt, du kan komme. Kom, Jeg står bag baggrunden. Vi trækker ned igen. Så jeg skal ikke tak for en gang. Vi ses jo. Vi ses på den anden side af hegnet. Det er ikke sexet der på musik. Jeg kan lige nå at spørge, hvad vi lige. Det bliver spændende. Hvornår er det, du er sammen? 14 år. Vi kommer ned og vinker. Så vi skal ned og Det er skærmet. Vi kommer lige ned. Ja, Vi bliver lige stående, hvis du kommer nu. Hej igen. Ja, ikke. Hej, Smil.